Velkommen til. I dag skal vi snakke om stabilitetstræning. For mange er stabilitetstræning noget, man støder på enten i begyndelsen af et træningsforløb eller i forbindelse med skadesforebyggende træning. Men i princippet har stabilitetstræningen sin plads på alle niveauer, på lige fod med styrketræning. I grov træk kan man sige, at styrketræning handler om at bygge større og stærkere muskler, mens stabilitetstræningen handler om at bygge evnen til at styre og time og dosere, hvor meget kraft man bruger hvornår. Som sagt kan du træne din stabilitet på mange forskellige niveauer og i mange forskellige udgangspositioner. Når du træner med lav belastning, din såkaldte low load stability, så vil det for eksempel være sådan noget som elastikøvelser til skulderen eller vippebræt og balancepudeøvelser til underekstremiteten. Du kan også træne din high load stability eller din stabilitet ved høj belastning. Her der kan det for eksempel være øvelser som Turkish get-ups eller planken. Hvis du har lyst til at høre mere om stabilitetstræning som en del af et genoptræningsforløb, eller står og mangler en sportsfysioterapeut og har lyst til at starte et forløb hos mig, så finder du oplysningerne lige her nedenunder beskrivelsen. Næste afsnit i serien her kommer til at handle om okklusionstræning eller blood flow restriction træning, som det også bliver kaldt.